Og vi er tilbage med mere Dark Souls. Jeg ved det godt, Det har været alt for lang tid siden, og jeg har heller ikke været den bedste til at uploade det, og så videre og så videre. Jeg lavede nogle renderfejl ved nogle af videoerne, så der var nogle af videoerne, hvor jeg bare sagde, ej, den gider jeg ikke uploade, fordi fyldte sådan en 10 minutters video, fyldte sådan 600 megabyte, eller det måske lige overkendt. Så det var min gamle render settings, der stadigvæk håner mig. Men ja, nu er spillet jo blevet patchet, så nu burde jeg forhåbentlig kunne komme videre. Så jeg gør lige et forsøg nu. Og jeg tror faktisk også, jeg ved ikke om jeg har sagt det i en anden video, men jeg tror faktisk også fra nu af, så jeg ved jeg sgu ikke rigtig, om jeg gider at korte noget fra længere. Altså. Jo, det er der, det bliver kortet fra. Nej, just kidding. Men jeg tænker bare sådan lidt, at spille RPG'er, det tager rimelig lang. Holy shit. Skal den her. Nå, RPG'er, det tager rimelig lang tid at spille igennem. Og så hvis jeg skal bruge endnu længere tid på at sidde og redigere det, hver gang jeg dør i Dark Souls, så vil det jo tage sindssygt lang tid, før I får det set. Så jeg tænker bare, om jeg måske skal holde lidt igen med at redigere dele ud og sådan noget. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor vi startede derinde. Men det gjorde vi åbenbart bare. Nu skal lige se, om alting kører. Jeg sidder og plapper. Ja, det gør det. Kanon. Okay. Og lidt Paris, hvis vi bare lige kan undgå de her motherfucks. Det er ikke sådan en skide godt tegn, jeg kunne have 0. Så kunne have været bedre. Se, fantastisk. Men jeg er stadigvæk dårlig. Men i det mindste kan jeg ikke give targeting systemet eller loggeren skylden mere. Kommer jeg nok til sammen. Men hey, du kan ikke have det hele, vel? Hey! You sneaky bastard. Har de også patchet af en, hva'? You sneaky bastard, kom. Sådan. Ja. Vi kører derudad. De har vist også fikset nogle små bugs. Nogle ting, de ændrede sådan i spilverdenen. Nogle enemy behaviors. Nogle controls, tror jeg faktisk også. Jeg mener vist. Prøv 2 sekunder. Nå, det var mærkeligt. Der stod ellers, man kunne man kunne rate beskeder med select igen. Hvilket er lidt nemmere end at bruge den fucking item. Hvis jeg skulle sige det. Fordi, hvor mange bruger de den her menu? Altså, det behøves jo ikke være på den knap. Det kan være inde under en anden menu. Altså. Vi kan bare lige rest her. Det er det, jeg tænkte. Og så overvendet kan jeg ind i. Nej, jeg har ikke noget humanity, så jeg kan ikke blive dævnet igen. Sådan noget pis. Men også gerne være menneske. Menneske? Men ja, jeg tror bare, vi kører. Og jeg tror faktisk også, jeg har tænkt over det i noget tid nu. Og eftersom jeg har lavet den her lille spøjse video på min anden karakter, som jeg bare gøjlede lidt rundt med. Det var den her Wanderer. Han er jo sådan sindssygt hurtig en, kan bare dodge stort set alt og sådan noget. Det gik ikke skide godt, det der. Amen. Se, sådan noget der, altså. Altså, for mig at sidde og finde det i redigeringsprogrammet, det ville bare være mega irriterende, altså, at finde sådan små episoder. Altså, jeg tror bare, at vi børner det. Og så kan jeg jo bare lære det. Skal det være en lille lærestreg? Får vi alle sammen noget ud af det? Hvorfor sidder den? Så skal vi. Nå. Never mind. Vi fortsætter. Jeg ved godt, I nok er rimelig træt af det her sted lige nu, og jeg vil også gerne videre i spillet, så. Men hvor kommer jeg til? Jo, jeg vil sige det der med, at jeg tror, at det her bliver nok en fighter med lidt magi, fordi han ligesom starter med det. Og så skal jeg nok bare droppe det der med at være hurtig og nimble, og så bare gå all armor. Men det er bare lidt irriterende lige nu, fordi jeg tror jeg ikke, sidst jeg spillede, der prøvede jeg sådan stort skjold og armor og sådan noget, men det var alligevel ikke nok til, at det gjorde en stor forskel. Og så synes jeg næsten bare, at jeg var bedre sådan her. Sådan. Kunne jeg lige skulle hurtigt. Sådan. Hvad har jeg egentlig at køre med her? Okay, cool. Der var så ikke noget. Hvorfor var der ikke noget på den? Ja. Exciting.
Burde jeg ikke have en eller anden crossbow? Kunne det egentlig så godt? Hvis jeg har nogle bolts. Altså ikke. Fedt, mand. Scratch that. Det er lige meget så. Men ja, jeg vil bare prøve at undgå at... Eller ikke prøve at undgå, jeg prøver at undgå. Jo, jeg vil undgå at tage så meget skade på vejen op til bossen. Undskyld, jeg tror jeg spiller for meget Skyrim. Så jeg må lige bære over med mig, hvis jeg er lidt rusten. Sådan. Fik jeg dem sgu. Okay, okay. Vi kører da. Jeg tror ikke, jeg vil rush igennem det der. Jo, hvorfor ikke? Let's do it! Ah, dum idé, dum idé. Ja, rigtig dum idé. Rigtig dum idé. Fik jeg sagt dum idé? Det var en rigtig dum idé. Jeg tror bare lige, vi slapper lidt af her, og tager en Estes flask. Se. Fantastisk. Det er sådan, jeg husker Dark, Demon's Souls. Hurtig og quick. Med lock-on der. Ah, come on, det er noget af det. Gør jeg åbenbart ikke. Ah, fuck. Kom så. Yeah. Gotcha, bitch. Lige på det ingen hår i hvert fald. Gad fandme godt, jeg kunne summon ham der fyren igen. Han var virkelig til stor hjælp. Jeg håber godt nok ikke, han er sådan død permanent. Men det der med, at jeg kunne summon ham, det lagde måske også lidt op til, at han egentlig var død. Da hans karakter var død. Jeg havde i hvert fald ikke dræbt ham. Jeg fik de der tænke af ham og sådan noget. Han var en flink fyr. Hvorfor skulle jeg dræbe ham? Pff, noget pjat. Jeg kan bare fortælle, at jeg skulle... Næh, mat. Okay, jeg bliver lige nødt til at tjekke, om der er noget, jeg kan gøre bedre med armor og sådan noget. Jo, okay. Så prøver vi sgu... tage det tunge... glort på. Cool. Cool beans. Se, det kan jeg godt se. Det går rimelig langsomt. Måske skulle jeg også bare prøve med... Jeg kan jo se det ekstra skold der. Undtryks, ja. Okay, det prøver vi. Here goes nothing. Fuck det grimte... outfit. Sådan. I got this. Jeg er Daredevil sensor nu. I got this. Ah, se. Jeg lyver. I kan ikke stole på mig. Der var den sgu alligevel. Ah, der var den sgu også alligevel. Åh, ja. Så, der kan jeg lige nå den. Og nu kommer en anden så. Kom så. Kom så for satan. Au, for fanden da. Ej, come on, man. Nå, okay. Vi prøver igen, vi prøver igen. Jeg er i godt humør i dag.
Vi prøver igen. Det var ellers tæt på. Det gik meget bedre end de andre gange i hvert fald. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget mit armor det hjalp mig. Jeg tror heller ikke, jeg har brugt mit skjold så meget. Det skulle jeg nok gjort. Min fejl. Og for det er altid, jeg tager noget drik, inden jeg skal optage, men så fjoller jeg rundt med setup og ledninger og alt muligt pis, og så når jeg skal optage, så er jeg bare helt som ind i helvede. Okay, vi kan teste skjoldet på dem altså. Men ja, jeg tror bare, når vi kommer forbi det her og får noget bedre loot og sådan noget, så bliver det nok bare det bedste. Kom så. Piece of shit. Ej, det gør jo så godt at glemme. Sådan. Det er ikke lige, det er ikke lige frem stille, vi er lige nu. Men det er også en effekt. De kan høre mig bedre. Bossen kan kraftedeme høre mig herfra. Sidder bare op på det der tag. Jeg kan ikke lige at slås med ham her. På de der fucking trapper. Kom herop, dit svin. Synes jeg ikke, jeg giver ham så fandens meget skade lige nu. Det er sgu da egentlig mærkeligt. Det er fordi, jeg plejer at bruge turen lidt, eller hvad? Ja, der var den. Two-handed it was. Ja, det gav ikke mening at sige, at det er. Fordi jeg havde allerede gjort det. Okay, nu er jeg forberedt den gang. List ind. Tålmodighed, Christian. Tålmodighed.